podcast bývají. Co my dva z lásky vlastně máme? Hlubokou šechtu na nás myš. Já říkám kiš kiš, na vrch má vždycky těžký kámen. A my jsme konci ještí dávní. A mrduha náči baba je tady tady. Cirka 100 km uden for Berlin, og vi har 811 km tilbage ned til Donau. Hvad forventer du at få ud af vores tur ved at sejle ned på Donau, Mathilde? Jeg ved ikke helt, for jeg har faktisk aldrig været i nogle af de lande, vi skal til tidligere. Jeg er veldig nyfiken på, hvad som kommer ske, og hur det kommer se ud, om det kommer være Österrike har man ju mest tänkt på Alperna och skidåkning, så hur är det då att åka med båt liksom? Jag har ingen aning faktiskt. Så vad är dina förväntningar då? Alltså vi kommer ju igenom en hel del hovedsteder, och det ska selvfølgelig bli fett, men jag glæder mig egentlig mer till jag hoppas vi möter någon människa, jag hoppas vi möter en gammal dam som sitter och säljer äpplen på ett marked. Måske møder vi nogen, som sejler kajak ned af floden, og som også er ude på eventyr, eller... altså, jeg håber lidt på de der lidt skæve, lidt sjove, lidt anderledes historier og ting. Fordi det er jo det, vi er ude efter. Det er jo at få oplevelser efter eventyrene. Op på traileren, køre ombord på færgen og så bare køre ned gennem solskinnen her. Men man kan jo sige, at køre de her 800-900 km for at komme ud og sejle, det er jo ret langt, så der skal jo virkelig være godt udbyttet på oplevelsen bagefter. Ellers så kunne vi jo lige så godt have sejlet i det sydfynske Øhav for eksempel, som jeg er meget, meget tættere på. På den anden side set, så er det jo en enkel måde at komme langt væk på og måske få nogle anderledes eventyr. Så det skal blive meget interessant at se, er det virkelig værd det her ekstra omkostning og tid at køre så langt væk for at få eventyr. Det er jo ret herligt, at vi er kommet væk fra motorvejen og virkelig kommer ud og får set noget, fordi så sjovt er det jo heller ikke at køre på motorvej. Det var ikke det letteste at finde det her. Nej, virkelig ikke. Det var det ikke. Vi fik hjælp af en, men hun forstod sig ikke heller helt på, hvad det var forstås. Nej. Men prøv lige at høre, hvordan det lyder her. Det lyder så lidt eksotisk. Er du sikker på, at det er den her vej? Nej, det føles lidt mærkeligt faktisk, som man kollar her. Okay, det blev et uventet eventyr, det her også. Hvad siger du? Kan det virkelig være her, vi skal bo? Jeg ved ikke helt. Det føles lidt specielt, om man siger så. Altså, det her er faktisk galenskapet. Det var jo det sødeste lille hus her. Verkligen. Kan vi gå ind i huset også? Det gør vi. Vi går ind og kigger. Ja, vi går ind og kigger. Toilettet. Ja.
Ja. Havstorm, come on. Mm. Up. Her er vi i kök. Her ska man da passe på, at man ikke lige falder ned gennem trappen der. Ja, man stænger. Okay, sidste. Hvor er vi her da? Sidste etage, ja. Man kan undre sig over, hvordan har de fået sengen herop? Ja, what? Det undrer jeg også. Her er balkon. Så her har vi... balkongen da. Ja, godt gået, Mathilde, da du fandt det her sted. Eller? Mm. Crazy little house det her, og det føles næsten på trods af det her hus af tre etager og højt, at der er mere plads i mine Lisa faktisk, men sjovt var det. Let's go. Igår hade vi lite svårigheter att komma upp här, så vi får se hur det går nu att komma ner. Det er varmt. Veldig varmt. Men jeg vil sige, jeg er faktisk ikke ked af, at vi skulle bakke ned der. Jeg kan jo godt lide en god udfordring, jo. Så det var bra jobbet. Ja. Altså. Nu kører vi til Donau. Ja. Og Tjekkiet, det var jo lidt en bonus på vores tur her. Det havde vi ikke rigtig regnet med. Nej. Men hvad synes du om den her bonus, Mathilde? Jättespännande. Man havde 100% kunnet spendere nogle flere dage her. Mein Name ist Thomas. Ich habe letzte Woche mit Frau Hinlegger gesprochen, ob wir die Sleeperlege anwenden können. Ja, vielen Dank. Vielen Dank. Dankeschön. Dankeschön. Tschüss. Du er for varm. Ja, det er for varmt. Det er aldrig for varmt til kaffe, Mathilde. Kanske iskaffe i 35 grader havde passet bedre for mig. Jeg tror, der er 18 sluser på hele Donau, og de 15 af dem er i Tyskland og i Østrig, så det er ikke mange flere sluser, vi skal have på den her tur nu.